Her kommer Guanaco-føl nummer 3 i år til verden ude på vores Sydamerika-pampas. Det er nu så ikke i særlig lang tid. Den lille får lov at blive udendørs i første omgang. Vi lige her forleden, der fik vi et lille nyt Guanaco-føl. Men som de andre små, så fik den ikke lov til at være ude på savannen fra starten af. Du tog den ind i stallen. Det gjorde jeg, fordi ja, den er født ude på Sydamerika sammen med de andre og sådan noget. Men der er sådan nogle nyfødte føl, de ligger meget i starten og sådan lidt mere. De løber ikke så meget rundt og sådan nogle ting. Så har fluerne været hårde ved den. Altså de er sæson for her midt på sommeren, at der kan komme rigtig mange fluer. Og der har fluerne simpelthen sat sig i dens næse og ører og sådan noget. Rigtig generet den og sådan noget, været rigtig efter den. Fordi den har været lidt offer. Den ligger jo bare stille det meste af tiden. Så nu er vi jo nødt til at tage den ind, hvor den sådan er kommet lidt ind i skyggen, hvor fluerne ikke er så aggressive og så aktive. Så der kommer den til at gå ind nogle dage nu. Men hvorfor går den alene i stallen? Jamen det gør den lige i øjeblikket. Jeg har taget moren fra, fordi føllet nu skal tipses. Den skal simpelthen have sat nummer i nakken, plus den skal øremærkes også. Og det er jo noget, vi gør forholdsvis hurtigt efter den fødes. Plus den skal have nogle vaccinationer og nogle indsprøjtninger af dyrlægen. Så derfor går den alene lige i øjeblikket. Og moren er så lukket ud i den store Sydamerika. Hvorfor har du lukket moren ud? Fordi ja, hun er meget, meget beskyttende over for føllet, og hun er pænt stor, og hun vil ligesom lægge sig imellem eller gøre noget for at undgå, at vi kan tage føllet. Så det er simpelthen nemmere lige at lukke hende fra i den periode, hvor vi tager føllet, og så få det overstået hurtigt. Så snart det er overstået, så kommer de sammen igen. Ja, så selvom Guanaco er rimelig fredelige, så er de det altså ikke, hvis de bliver adskilt fra deres unger. Nej, hvad deres følge angår, så er de vældig beskyttende, og de skyder ingen miler for ligesom at forsvare føllet overfor. Så det er det sikkert simpelthen lige at lukke hende væk imens. Men deroppe i sprækken, der kan man se, at hun holder øje med den. Ja, ja, men hun er klar over, hvor den er henne og sådan noget. Jeg er ikke helt tilfreds med, at den er derinde. Men det tager få minutter, og så er de tilbage sammen igen og sådan noget. Men hun får så også tid til at gå med noget andet end at holde øje med sin lille unge, kan jeg se. Jamen det kan man se nu, hvor hun er kommet ud sammen med hængsten igen og sådan noget. Så er de åbenbart i fuld gang med at skal lave næste års føl, kan man sige. Så der er gang i produktionen, så de hygger sig. Det gør de tre små heldigvis også. Dagen efter småregner det, og det holder de påtrængende fluer væk.